Op. Jeg skal ikke røre vandet, Morten. Gjorde du så? Jeg vil dø i smøringen. Jeg skal trække i håndtaget her, og så skal jeg begynde at spurte. Så meget ved jeg om det her måde. Okay. Oh god, oh god. No. Yes, yes. Oh god, bare så syg. Shit. Hvor skæve kan det spil være, seriøst, mand? Har du prøvet det? Nej, men jeg vil man se filmer om det, så det med at lade det lige ud. Du ser kraftigt med det. That's what she said. Hvem? Ja. Du kan ikke nævne navnet. Oh god. Du kan ikke engang nævne titler. Oh god, den skubber til. Oh god. Fuck dig. Dæmon. Tusind tak, dæmon. Hey. Shit! Shit! Fuck det, jeg tror jeg udforsker rummet først. Så går jeg bare ind og spiller meget. Slap nu af, menneske, mand! Jeg ikke! Jeg skulle ikke have udforsket det. Morten, hvorfor siger du aldrig nogensinde, at jeg skal holde munden? Hold kæft, Jørgen. Hvad er det? Jeg kan høre den spise. Ja, det var sørme ikke godt, hva'? Fuck dig, Morten. Fuck, tag det her ben. Fuck, hvor jeg bare ikke gider den her bane, mand. Stop, pray, Mario. Den der fucking undervandsbane, mand. Med vandboss. Det er fucking nederdrift. Ej. Oh god, oh god, oh god! Oh god! Shit! What? Shit! Fuck! Fuck! Kom der en af de her zombier? Den er herinde. Og? Den er inde i det samme rum som mig. Jeg ved ikke om det var meningen, de skulle det. Shit. Det er bare en fucking zombie, mand! Den er usynlig, Morten. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Forresten, hvordan er en normal zombie så? Den kan sgu da ikke være usynlig. Den er usynlig, jeg kan ikke se den. Men jeg kan høre den plaske. Måske bare dig, der er blind. Kom nu! Fuck mig, hvor lækker lige nu. Det har han nul. Fuck it! Det er lag, mand! Og Windows Vista. Jeg bruger 7. Kom nu! Fuck! Men du synes, du til at streame det? Jeg skal lige se, hvor meget du whiner over. Jeg lægger det på YouTube senere. Hvad er det her? Nej, hvad laver jeg? Hvad fuck skal jeg bruge den her til? Fuck, jeg bruger den. God bane. Jeg tror ikke rigtigt, at Daniel han er kirurg. Jeg gjorde det. Oh god. Oh god. Oh god.